Det er søndag, og jeg har været til vinfestival i fredags. I fredags var der premiere på Nakskov Vinfestival, og der fik jeg optaget så mange videoklip, at jeg har gemt et til i dag, som en speciel punkt, jeg fik lyst til at lave et helt nyt punkt. Jeg har jo noget, der hører reportage, kronik-tv, bagkatalog-tv, og nu har vi også Siro413 på YouTube. Det er, hvor vi samler en, og i dag har jeg samlet en i mine underhylder, og i mine underhylder er der kommet 455 kroner ind i til denne video, og det går til en optagelse med sømandsvise, som kommer her. Sømandsvise fra en god dansk folkekomedie, som blev spillet op på torvet i fredags. Det var virkelig en sømandsvise, der passer til Nakskov, havn og fjord. Vi har vand næsten hele vejen rundt, så derfor ligger ud med en sømandsvise, fordi det passer til byen Nakskov. Skål for sømandsviser i Danmark.